Hej og velkommen. I dag vil vi tage et nærmere kig på IKEA og deres engagement i bæredygtighed. Som et af verdens mest kendte møbelmærker er IKEA ofte under lup, men lad os se på de positive skridt, de tager for at blive mere bæredygtige. Bæredygtighedsinitiativ. IKEA har gjort bæredygtighed til en central del af deres forretningsmodel. De arbejder hårdt på at sikre, at deres produkter er lavet af genanvendelige materialer. Faktisk har IKEA forpligtet sig til, at alle deres produkter skal være lavet af genanvendelige eller bæredygtige materialer inden 2030. Energibesparelse. Men det stopper ikke der. IKEA investerer også i vedvarende energi. De har installeret solpaneler på mange af deres butikker og lagre og stræber efter at blive energineutrale. Dette viser, at de ikke kun taler om bæredygtighed, men faktisk handler på det. Sociale initiativer i IKEA arbejder også på at forbedre arbejdsforholdene i deres forsyningskæde. De er engageret i at sikre, at deres leverandører følger etisk praksis, hvilket hjælper med at beskytte arbejdstageres rettigheder og forbedre livsvilkårene. Kundefokus. Som kunder kan vi også spille en vigtig rolle. IKEA tilbyder mange bæredygtige produkter, og ved at vælge disse bidrager vi til en grønnere fremtid. Desuden opfordrer IKEA os til at tage ansvar ved at tilbyde genbrugsprogrammer, så vi kan returnere gamle møbler og give dem nyt liv. Fremtidige mål. IKEA har store planer for fremtiden. De arbejder på innovative løsninger, der vil revolutionere møbelindustrien fra cirkulære forretningsmodeller til nye teknologier, der minimerer affald. Deres vision er klar. En bæredygtig fremtid for alle. Så næste gang du hører kritik af IKEA, husk at de er forpligtet til at forbedre sig og gøre verden til et bedre sted. Bæredygtighed er en rejse, og IKEA er på vej. Tak fordi du så med.